Hvis du sidder her ved nytårstid og spekulerer på, er der en god sang, jeg kan synge for mig selv eller sammen med andre eller lytte til, så lad mig anbefale dig Hartmanns og Grundtvigs Blomster som en rosengård. Lad os læse dagens bibelord. Det er fra Esajas bog, kapitel 35. Vi skal altså til en profet i det gamle testamente og lytte til hans ord. Ørkenen og det tørre land skal glæde sig. Ødemarken skal juble og blomstre. Den skal blomstre som rosen, juble med stor fryd. Den får Libanons herlighed, Karmels og Saros pragt. De skal se Guds herlighed, vor Guds pragt. Og ja, det er her fra denne tekst, og du kan finde den i Bibelen og læse videre, det er her fra den tekst i Esajas 35, at Grundtvig har hentet inspirationen til sin sang Blomster som en rosengård, som næsten ordret gengiver, hvad der stod i hvert fald i den oversættelse, han kendte til tilbage i 1800-tallet. Det er fortællingen, løftet om, at Gud vender hjem til Sion. Det er en procession. Man ser, hvorledes Gud vil ankomme. Vi synger den ofte specielt ved jul, men det er ikke specielt en julesang. Nytårssang, ja, det kan vi roligt sige, den er. Den angiver nemlig, at noget nyt er på vej, som totalt vil ændre det, vi kender til. Løfterne i Esajas bog. Løfterne om, at ørken vil blomstre sig. Jamen, de skal lægge sig til nogle af de tekster, som tidligere Esajas bog har fortalt om den forunderlige genskabelse, når Gud endeligt og afgørende gør op med alt. Den tid kommer da, ifølge kapitel 11, vers 6, ulven skal bo sammen med lammet, panteren ligge sammen med kidet, kalv og ungløve græsse sammen, en lille dreng vogter dem, konen og bjørnen bliver venner, deres unger ligger sammen, og løven æder strå som oksen. Med andre ord, alt ondt er forsvundet. Ikke bare sådan i et godt menneskes samfund, men i noget, der leder os tilbage til det, som Gud oprindeligt skabte. Det, der kom ind af ondskab med syndefald, forsvinder. Vi er tilbage ved det ideelle, som fandtes, da Gud skabte verden. Ødemarken skal juble og blomstre. For datidens mennesker var det ikke et totalt ukendt fænomen, fordi i de ørkenområder, som lå tæt på Israel, så skete det af og til, hvis der en sjældent gang kom regn, at pludselig så spirede det op af jorden med alle mulige blomstre i alle mulige farver for en kort tid, hvor frøen havde ligget gemt og klar til, at regnen kom. Nu kommer den. Styrk de synkende hænder, fortsætter Esajas, gør de kraftesløse knæ stærke. Sig til de urolige hjerter, vær stærke, vær frygt. Frygt ikke. Gud kommer og frelser. Da skal de blindes øjne åbnes, og døves ører lukkes op. Da springer den halte som hjorten. Den stummes tunge bryder ud i jubel. Da Johannes Døberen mange år senere sendte bud med sine disciple fra fængslets mørke, sendte bud til Jesus for at høre, er du den Messias? Så citerer Jesus disse vers. Det er han. Han kommer. Der vil komme nyt. Gud er på vej. Godt nytår. Lad os bede. Far i himlen, vær med os, når vi denne dag går dag over sidste dag i møde. Velsign os til at se i tro, at de løfter, du har givet, vil blive opfyldt, at der kommer nyt. Lad det komme snart, Herre, for vi har brug for det. Vi beder i Jesu navn. Amen.